til tøsebørnene. Hollandsk overkrop og svensk højre. Jo. Svenskergarden er på plads. Sparker han ud af 50 meter, Carsten, så giver jeg en klipning. Ja, det kan jeg få alligevel. Tilskuerne er ikke helt klar. Det er jo, hvad der kan ske i Sådan er det jo, når man ikke lige bliver inden for banen. Mine damer og herrer. Det er jo reglerne inden for sport. Det gik godt, men det døde bråt. Ja, de lukkede jo også ud af VM-slutrunden, så det var en lille revanche, hun fik taget. Jeg synes stadigvæk, at det er et flot spark leveret af et sandal menneske. Fordi den kommer godt op i luften, og den farer afsted og triller godt. Skal vi ikke lige give ham en hop? Giver vi ikke ham for Holland? It's coming. Hvor langt er vi? 27 meter, 20 centimeter. 27-20. Jeg synes, det er meget godt. En jomfrusparker. Han er. Og lige om lidt, så er det verdensmesterne på 0.